bag os, men jeg vil gerne smoke for jer. Jeg ved ikke, hvad planen er. Skal jeg også have gemmet os, eller? Defensive Fox. Throwing fire. Men ser nu. Vil du booste os, måske? Nej, jeg kan ikke. Ja, det var ikke. Og second. En second. Rent ude. Sindssygt, mand. Var du presset?